In the sky, gazing far. Som vi har set i en helt bleg udgave, men vi har også set ham bollet i 4 kampe. Han har heller ikke haft den impact, som man måske havde håbet i Vejle. Og altså, han har spillet så lidt. Han spillede jo faktisk ret kontinuerligt i Molde, en god norsk klub. Je priznao naravno da mu je to bilo jako bitno, da je imao dosta teško ljeto, mijenjao je klub. Dinamo putuje u Malme, u Švedsku, međutim svejedno je njihov tadašnji Jakob Kehlet, glavni sudac, 45 mu je godina, na terenu, austrijski Šturm iz Graca i onda napravili svojevrsno. Tamo imao puno više udaraca prema golu i veći posjed lopte, ali bolje su svoje prilike koristili. Nekako su ta vodeća mjesta rezervirana za Midtjylland Copenhagen. Evo sada šanse i to je gol! To je gol u 13. minuti. Midtjylland vodi 1:0. Izigrana obrana. Biskov je strijelac, otišlo je to na desnu stranu, nekako. Tulberg var efter dødbolde. Og der så faldet lidt mere i åbent spil her. Simshir kommer ind. For at rydde op. Han hugger bolden langt væk. FC Midtjylland tager strak. Simshir med en god Frangolino med et pandemål klasket ind via overlægger. Hold op, mand. Det havde hverken du eller jeg set, at han sparker mål der. For det lå den ikke til, synes jeg, men det gjorde den altså. Hold op en afslutning. Jeg opfatter det sådan, at han ser den her kamp her som en mulighed for at få en ekstra offensiv spiller ind af vingebakken. Udført af Byskov, der jo ligger og spiller. Jeg har det meget, meget svært i Vejles højre forsvarsside. Lige indlæg. Sammen eller hver for sig på de positioner, de har fået i dag i Superligaen. Mentalitet. Stå selv træne dem. Ja. Det er udendækket der. Kommer der et overlap der. Det gør der. Paulinho sparker den ind til 3-0. Det her, det er FC Midtjylland over det hele. 200-kampsjubilaren. Men hvor er det godt. Altså, hvor er det godt. Sim siger, det er også let. Ser let ud. Men det skal alligevel udføres. Et godt overlap, men perfekt timing. Sidder som træner, for det har jeg rent faktisk også prøvet, at være... Nu tager vi lige se den her chance, inden jeg begynder at fortælle om mig selv. Så vil de gerne ud og vise, at det kan de godt, det her. Det er det så gjort, ja. Og lægger den af på første berøring til Byskov, der spiller 4-0 FC Midtjylland. Der er kun gået lidt over en halv time i Herning. Ja. Men de er jo heller ikke overbevist. Nej, men der er jo en grund til, at de ikke starter ind i sådan en kamp her. Altså, Duhlund starter ude i FC Midtjylland. Og scorer mere eller mindre, når det passer. Men passer dem så ikke lige her. Pedro Bravo. Igen godt FC Midtjylland-spil. Ja. Bravo. Moritsen ude lægger dæk af på den yderste højre side. Bravo spiller en fin bold ud mod Byskov. Duhlund ind i stedet for Christian Sørensen og Bismarck. Første halvleg. Han har spillet en stor kamp. Lille Lastrup skadet eller i karantæne. Problemet er bare, at man kan godt forsøge at forklare sig ud af den røvfuld, de rendte ind i heroppe med deres egne handicap så stort, som Vejle risikerer at gøre i dag. Vilde, voldsomme kampe, de skal spille mod FCK. Sønderjyske. Kunne de ikke slå på hjemmebane? Det må de gerne. Dem skal de selvfølgelig forsøge at slå. Billing. Frangolino lægger den fra. Bravo. Frangolino med det her drømmemål i første halvleg. Der kommer han igen. Nu får han et frispark for et par af.
hive fat i chileneren. Det kan være svært nok. Det kan det også for dem, der er venstrebacks. Og det har han været i aften for FC Midtjylland. Og masserer bolden. Det er altså hans attitude. Det gider han ikke at se på. Utakmice koji je tako pokazao svoj prvi žuti karton. Netko dodirnuo kada je Paulinho izbacivao loptu, niko nije bio od domaćih baš zainteresiran za dosta sada prekršaja zadnjih par minuta. Igračima i možda neka pouka i za naše trenere da se ne bi trebali bojati. Sada dobro primjene lopte, šansa za udarac, dobar šut i prekrasan pogodak, duel onda za 5-1. Osim što smo vidjeli puno golova, zaista je nekoliko krasnih 6 pogodaka, ali možda tu još nije kraj. Prvi prekid da bi se uopće objavila ta zamjena. Nadati se možda i remiju, što bi možda bilo najbolje za njegovu ekipu, no nećemo se baviti tim predviđanjima još u dijelu 10-2 u drugom. To 10 čak prekršaja Vele, a 3 puta vadio je na kraju su dobro reagirali tamo i Paulinho i Erlić i zaustavili. Organiziranije izgleda Vele, ali naravno i puno manji pritisak je Midtjylanda tih posljednjih pola sata. Gostiju, ali on je probijen lijepim dodavanjem Simcera njegovom trećom asistencijom. Danas sjajan još jedan gol Frankolina. Sad ćemo zapisati ovaj pokušaj brava. Jensen će ovo izvesti vrlo brzo.